så blev det tirsdag morgen, og en ny dag står foran os. Jamen, jeg er på vej på arbejde, og det bliver sådan en forholdsvis normal dag inde på arbejde. Her i eftermiddag skal vi en tur ind til Ramadan middag lige og koordinere arrangementet i morgen. Og det, jamen det ved jeg ikke, det tager nok et par timer. Og så håber jeg, at Bobby her, han kan få fri i aften, sådan så at ham og Sim og jeg, vi kan komme ind og se Batman. Men det vil jo vise sig, om vi kan det. I morgen er der jo Ramadan middag, og så skal vi lige her ind i dag og lige have koordineret de forskellige indslagsholdere her. Og jeg står lige og venter på Sim, og jeg regner med, at han lige er på trapperne, så han kommer nok lige om lidt. Vi er til generalprøve her i Ramadan middag, hvor det kommer til at ske i morgen. Hvor der sker en hel masse spændende ting op på scenen, og jeg skal også op og fortælle, hvad det er, vi har gang i. Der kommer til at foregå en masse arrangementer med... der er nogen, der fortæller lidt omkring noget velgørenhedsorganisationer, og der er en imam, der kommer op og fortæller om, hvad Ramadan er for noget, og jeg skal jo komme med min forvirrede version. Ja, der kommer til at ske en hel masse. Lækker mad. Der vil være masser af god mad. Masser af god mad. Masser. Masser, masser. Masser, masser god mad. Masser af masser. Ja. Masser af masser god så mad. Så hvis I er sultne, så er det her, det foregår i morgen. Prøv lige at kigge derovre. Prøv at kigge. Der kommer. Paradisis. Det er helt fyldt op. Og så kan man købe is. Det bliver simpelthen lækkert. Alle børnene, de skal leve af is. Skal leve i. Nu kom de med min stol. Det her... Det er Ramadan middag. Vi har været til generalprøve i dag, og det her, det bliver rigtig godt. Der bliver en masse fed indlæg, og jamen, der kommer alle mulige konkurrencer, der kommer aktioner, der kommer alt muligt. Og ikke mindst at forglemme, der kommer masser af mad. Det bliver vildt, det her. Tro det eller ej, så ryger jeg også på aktion. Jamen, så er det aften, og jeg sidder her og er færd med at lave de sidste ting her til siden. Vi skulle have været i biffen i aften, men Bobby han kunne ikke få fri fra arbejde, så det må vi have til gode. Vi skulle ellers have brudt fasten med cola og popcorn her inde i biffen, men så blev det ikke så noget. Og så har jeg jo fundet ud af, at dadler, det er jo altså et fantastisk slik. Og jeg ville hellere spise dadler, end jeg ville spise vingummi og alt det andet. Det er også noget med, at der er noget grimme stads i vingummi, noget som ikke er så godt. Men jeg vil også anbefale dadler. Det er faktisk rigtig lækkert. Jamen, så er det ved at være på tide at komme i seng, og jeg har lige været inde og få en morfar inde på sofaen. Jeg vil ikke væk tulle for en times søvn. Så det er sådan set ved at være slut. Jeg skal tidligt op i morgen og det bliver en lang dag, så jeg håber på, at jeg også lige sådan løbet af i morgen eftermiddag kan få mig en morfar. Men inden vi skal i seng, så må vi endelig ikke huske, at vi skal drikke noget vand. Og meget af det. Husk det nu. Så skal det nok gå.